Nadja Offendal, 23 år, håndboldspiller i Odense Håndbold. Ved siden af håndbolden er der masser at se til. Nadja er en god studerende og er en af de 160 elitesportsudøvere, som lige nu studerer på Syddansk Universitet. Hvis ikke at Syddansk Elite havde eksisteret, så havde jeg ikke taget en uddannelse. Det er jeg helt sikker på, fordi det havde ikke kunne give mening med den hverdag, jeg har som håndboldspiller. Hvad der er vigtigst for mig lige nu, det er håndbolden. Men uddannelsen er også vigtig i den forstand, at jeg ved jo, at jeg kommer ikke til at spille håndbold for altid. Så på den måde så har det været rigtig vigtigt for mig at tage en uddannelse. Så jeg har noget at starte op på, når jeg en dag er færdig med at spille. Det er klart, at eksamensperioden kan godt være lidt hårdere ude på uni. Netop fordi, at der skal jeg virkelig have tærpet og læst op på mange ting. Også fordi jeg har tit oplevet, at jeg ikke har kunne være til en eneste undervisning. Og så har jeg selv måttet læse faget fuldstændig op. Og der har jeg da siddet med lidt sved på overlæben en gang imellem, om det nu skulle gå. Så kan man finde det der overskud og den lyst til at få taget en uddannelse, så synes jeg, det er en super god idé. Og jeg har personligt været rigtig glad for, at jeg har gjort det. De sidste 3 år har Nadja driblet mellem forelæsningslokalet og håndboldbanen. Det bliver til sommer belønnet med en bachelor, mens muligheden for et Danmarksmesterskab med Odense håndbold er inden for rækkevidde. Jeg glæder mig jo. Jeg kan primært forholde mig mest til at skulle stå som bachelor, fordi det skulle meget gerne ske, vil jeg sige. Danmarksmester, der er jo rigtig mange ting, der skal gå op i en højere enhed, men tanken om det, vil jeg sige, er fuldstændig fantastisk. Og det vil jo være en helt sindssyg sommer for mig, så hvis jeg både kunne blive bachelor og Danmarksmester, så det håber jeg selvfølgelig på, at det er det, vi går benhårdt efter. Håndboldmæssigt, der er jeg jo stadig ret ung inden for faget, så der håber jeg jo på, at der er rigtig mange år i mig nu. Jeg har overvejet at tage en kandidat, men ikke nu. Ikke lige nu. Nu skal jeg bare være håndboldspiller.